Jeg hedder Sergej Svjatchenko, og jeg er kunstner. Arbejder i forskellige medier. Collage, maleri, videokunst, installation og fotografi. Jeg vil gerne som i filmen, det er vigtigste ting. Ja. Måske ikke så meget, at jeg har snakket, men jeg vil gerne, at vi som på filmen, folk har oplevet et univers. Ja. Detaljer, som jeg er kendt for. Den der. Absolut min første collage, jeg har gjort. 91. En tjekkiske fra Tjekkoslovakiet. Bog, lille bog, poetry. Med illustreret med collage. Fuldstændig. Overbændt mig. 150%. 180%. Så efter den der, jeg bare begyndte at lære collage. Det var sådan simpel og meget almindelig inspiration. Jeg kan slet ikke collage. Man kigger den bog, og så stadigvæk arbejder med collage. 30 år. Og så det samme på en Tarkovsky film, Univers. To film. Solaris and Miro. Must to see it. Miro, det er helt masterpiece. World class. Alle de filmstudierende, de ser den film som undervisningsprogram. Den gang jeg har set den film, igen, samme som kollegiet. Skifter mig. Så det er Tarkovskis og den der tjekkiske bog. Jeg ikke husker navn. Overhovedet. Og den der Rick Poyner, som har skrevet monografi af mig. Den der, det er monografi om min kollegie. Så han spurgte mig flere gange om, kan jeg huske den der tjekkiske navn af den der kunstner, som illustrerede mig. Det største råd at give til folk. Tag inspiration, som du kan godt lide. Svømme i din boks. Og i den boks, du kan smide så mange ingredienser. Men selvfølgelig, du skal bruge tid på den der. Det kan man ikke bare sådan. Jeg bruger enormt tid at købe den bog, stå sammen. Alle de min familie venter på mig. Og jeg står og læser og kigger på, skal jeg have den bog? Som inspirationskilde eller nej. Det tager tid. Bygge step by step. Bauhaus, kæmpestor univers. Fantastisk. Le Corbusier. Min favoritarkitekt. Modernisme. Genialt. Yellow Pencil Award. Jeg har fået i min college. Nej, det er fra London. Det er international. Det største D&D Global Award 2007. Jeg har fået Yellow Pencil Award for Outstanding Achievement. Jeg er stolt. Og den der kollega skal vise det hjemme. Den der det vigtigste opgave i min liv, det er bare at give til folk med den der oplevelse, som jeg har fået. That's it. Det er så simpelt. Men hvis der er nogen, der kender mig og kalder mig modeikon og stilikon, det er fint, men det er ikke den mening. Meningen er der. Den der kunst, den der er virkelig.